Halløjsa. Jeg vil gerne lige præsentere jer for min Vaskebjørns-serie, som er, altså, den er lige ved at falde fra hinanden, men jeg tænker, jeg måske vil sætte den på et stort stykke træ eller et eller andet, jeg ved det ikke. Jeg har samlet på mange forskellige måder, og der skal sidde et katteøje herom bagpå. Men altså, det er jo en gangster-vaskebjørn, der har en alt for stor kæde på. Jeg elsker den. Så er del 2 af Vaskebjørn-serien. Han sidder her. Han har lige en kæde med. Den er sådan lidt mere stabil, men også altså ærlig. Og så den sidste af Vaskebjørn-serien. Hvor er du henne? Du er herovre. Der prøvede jeg at lave et politisk statement om, at han ligesom Rock står med sådan en kæmpe stor bazooka, som jeg så er om tyst. Og så er simpelthen lavet et træ ud af en plastikknogle. Men de her afspærringsnogen, de er selvlysende, dem der. Eller er det ikke, det lyser, hvis de har fået lys, det gør det i mørket. Men det er sådan den serie, som jeg er vild med. Så er jeg vild med de her to, som jeg ikke ved om hedder tapirer, eller hvad de gør. Men nu skal jeg lige holde dem. Han har en kæmpe stor rukonøgle, og den anden har en 3-1'er, som holder kraftigt øje med os. Og på bagsiden er der mønter og googly eyes. Det er også en lille serie. Det var noget af det allerførste, jeg lavede. Jeg gik på jagt i ungernes kinderæg, skrammel og Happy skrammelbunker. Den her, den er lavet da. Ja, jeg kunne ikke lige stoppe igen, vel? Så det er bare lag på lag på lag på lag på lag. Og den, jeg skiller den ikke ad, fordi den er meget frelst. Det ikke hører på bordet, det er nogle af stenene, som ikke er blevet balanceret, fordi det bruger jeg ikke. Så har jeg den her med de her store øjenvipper, som er sådan nogle påfugle. Ja, og når man så vender den om, jeg tror, det jeg helst vil sige, hvis jeg kunne, det var, at det skal være sjovt, det skal være meditativt, det skal være udvikling, det skal være, jeg går ind i sådan en zen-boble-følelse, når jeg er kreativ. Og det føles så dejligt. Den her sten er fra en indkørsel. Og da jeg har sat den her Bambi på, og den her gris, og tænkte jeg, altså hvis jeg putter mere på, så dækker jeg jo stenen, men der kommer lige lidt mere på. Jeg ved ikke, om vi kan se farven på stenen her. Livskraft, det er spiritualitet, seksualitet og kreativitet. Og jeg er ikke, jeg synes det der med at male malerier, det er kedeligt, men jeg tegner og skriver meget, og jeg elsker at forme noget af mine fingre, og det er først for nylig, jeg har givet mig selv værktøj, og så har jeg simpelthen brændt mine fingre så meget på det lignende, fordi jeg bliver så
så grebet af det. Og så er der sådan en silverspoon ting. Man kan mærke kaffebønnen. Mm. Det er en bjørn. Men det er også en bjørn på den anden side. Med vores sutteklud. Så gik jeg lige lidt op på kødindustrien, jeg ved ikke. Og I kan se det. Men det var, jeg kommer af med noget. Og de her smykker, den her elg, de taler til mig. Og nogle gange kan jeg godt spørge mig selv, ligesom de voksne gjorde, da vi var børn, ikke? Skal der ikke noget mere på den der tegning? Og så sad man og tvang sig selv til at tegne noget mere, fordi det var spild af papir. Det havde ikke så meget med regnskoven at gøre dengang, så gammel er jeg. Men der er nogle af dem, hvor jeg kan sidde og kigge på den længe, og så tænke, skal der mere på? Er der noget, jeg mangler at symbolisere? Og den her, der kommer nu, en af de sidste, den den vil gerne sige rigtig mange ting. Jeg tænker, at den får lov til. Så tænker jeg, at vi slutter af med en samfundshjælper. Og noget, som jeg håbede måske kunne være en fuld Fønix. Men det ved vi ikke. Tak fordi I kiggede med.